Her er en video. Det er et af de mest spændende øjeblikke inden for sporten. Kommentatoren taler tysk, men vi skal bruge matematikken, så det er ikke så vigtigt, hvad han siger. Lad os prøve at se videoen, og så løse opgaven bagefter. Den kommer her. Altså, jeg kan godt se, uanset sproget, så er det simpelthen det var spændende. Opgaven lyder: hvor hurtigt løb Usain Bolt? Hvad var hans gennemsnitshastighed, da han løb de 100 meter? Man kan eventuelt se videoen flere gange. Men prøv lige at tænke lidt over det, og så løser vi opgaven sammen bagefter. Okay, vi skal finde ud af, hvor hurtigt Usain Bolt løb de 100 meter. Her taler vi om gennemsnitshastighed. Det ord kender de fleste nok allerede. Afstand er lig med hastighed gange tid. Afstand er lig med hastighed gange tid. Vi kan både skrive gange som et kryds eller en prik, men når vi bruger algebra, kan et x være forvirrende, fordi det ligner variablen x. Derfor skriver vi en prik. Afstand er lig med hastighed gange tid. Det giver forhåbentlig mening. Hvis hastigheden er 10 meter per sekund, og vi gør det i 2 sekunder, giver det mening, at vi så har løbet 20 meter. Vi løber nemlig så 10 meter i sekundet i 2 sekunder. Så løber vi nemlig 10 meter i sekundet i 2 sekunder. Og 10 gange 2, det er lig med 20. Der står sekunder i både tæller og nævner. S står for sekunder. De går ud med hinanden, og så står der kun meter, og derfor er det 20 meter. Jeg håber virkelig, at det her det giver mening for dig. Og lad os nu prøve at se nærmere på selve opgaven her. Hvad ved vi egentlig? Kender vi afstanden, han løb? Kender vi afstanden, han løb? Hvor langt løb han i videoen? Lad os prøve at tænke over det. Jo, altså løbet var 100 meter. Afstanden er altså 100. 100 meter. Hvad ved vi ellers? Jo, vi prøver at finde hastigheden. Hvad ved vi ellers? Kender vi tiden? Hvor lang tid tog det Usain Bolt at løbe de 100 meter? Altså, vi er selvfølgelig heldige med, at de tog tid på løbet. Det plejer man jo ligesom at gøre. Okay, Usain Bolt slog verdensrekorden. Så det her, det er i sekunder. Det viser, hvor lang tid Usain Bolt var om at løbe de 100 meter. Det tog ham 9,58 sekunder, og vi skriver S for sekunder. Ud fra den viden skal vi nu finde hastigheden i meter per sekund. Og kan vi finde ud af det? Vi kender afstanden, og vi kender tiden. Og lad os derfor indsætte de tal i vores ligning her. Afstanden er 100 meter. Afstanden er 100 meter. Vi kender ikke hastigheden. Afstanden er lig med hastigheden gange tiden. Og hvad er tiden? Den kender vi. Den er 9,58 sekunder. 9,58. Vi skal finde hastigheden. Den skal vi finde. Og hvordan gør vi nu det? På højre side står der 9,58 gange hastighed. Hvis vi dividerer med 9,58 sekunder på begge sider, står der kun hastighed på højre side, og det er jo den, vi vil finde. Hvorfor gør vi det? Hvis vi dividerer med 9,58, forsvinder 9,58 jo fra højre side. Altså, hele det her forsvinder.
Vi kan dog ikke nøjes med at dividere på den ene side. Højre og venstre side er jo lig med hinanden. Så derfor skal vi gøre det samme på begge sider. Vi skal dividere med 9,58 på begge sider. Vi skal altid gøre det samme på begge sider af lighedstegnet. Vi kan se en ligning som en vægtskål, der står lig med, så hver side vejer lige meget. Vi kan ikke bare fjerne noget fra den ene side, uden at fjerne det samme fra den anden side. Så vejer siderne ikke længere lige meget. På højre side står der nu kun hastighed. Og det var meningen. På venstre side står der 100 divideret med 9,58. Enheden er meter i sekundet, og det er jo det, vi skal bruge til hastigheden. Og lad os nu bruge lommeregneren til at udregne det her. Jeg skal lige have fundet den frem her. Der var den. Så vi har 100 meter divideret med 9,58 sekunder. Det giver, der er 3 betydende cifre her. 10,4. Vi får 10,4. 10,4 er meter i sekundet. Det er meter i sekundet. Det er lig med hastigheden. Og nu kender vi hastigheden i meter i sekundet. Når vi kører i bil, viser speedometeret dog ikke meter i sekundet. Det viser kilometer i timen. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi skal prøve at omregne den gennemsnitlige hastighed fra meter i sekundet til kilometer i timen. Okay, hvordan gør vi så det? Lad os tænke lidt over det. Okay, lad os prøve at gøre det trinvist nu. Vi starter her. Vi har 10,4 meter i sekundet. Meter i sekundet. Og vi skal finde kilometer i timen. Og lad os lige prøve at tage det helt stille og roligt. Lad os starte med kilometer i sekundet. Lad os tænke lidt over det. Hvis vi bevæger os 10,4 meter på 1 sekund, hvor mange kilometer bevæger vi os så på 1 sekund? Kilometer er jo 1000 gange større end en meter. Så 10,4 meter bliver altså et meget mindre tal i kilometer. Vi finder det ved at dividere med 1000. Vi skal af med de her meter, og vi skal have kilometer i stedet for. Vi skal have kilometer i stedet for. Og det vi gør, det der sker, det er, at vi går fra en mindre enhed til en større enhed. 10,4 meter er meget mindre i kilometer. Hvor mange meter går der på 1 kilometer? 1 kilometer er lig med 1000 meter. Så 1 kilometer over 1000 meter. Vi ændrer ikke værdien som sådan. Vi ganger det med 1. Hvad får vi så? Meter går ud med hinanden, og så står vi tilbage med kilometer og sekunder. Vi får 10,4 divideret med 1000. Divideret med 10 er det 1,04. Divideret med 100 er det 0,104. Og divideret med 1000, så er det 0,0104. Det er kilometer i sekundet. 0,0104 kilometer i sekundet. Og lad os nu ændre det til kilometer i timen. Og lad os lige tænke lidt over det. Er du klar? Okay. Der går 3600 sekunder på en time. På en time bevæger vi os altså 3600 gange så mange kilometer som på 1 sekund. Det er altså gange 3600. Der er nemlig 3600 sekunder på 1 time. 3600 sekunder på en time. Vi havde sekunder i nævneren,
og nu vil vi have timer. Vi ganger med sekunder per time. Der er 3.600 sekunder per time. Sekunderne går ud med hinanden, og tilbage står der timer. Vi skal dog nu gange med 3.600, og lad os lige finde lommeregneren frem igen. Ellers er det lidt svært. Okay, vi har 0,0104 gange 3.600. Hvad giver det? Det giver 37,4. 37,4 kilometer. Det er kilometer i timen. 37,4 kilometer i timen. Usain Bolts gennemsnitlige hastighed er 37,4 kilometer i timen. I USA bruger man dog ikke kilometer, der bruger man mil. Det er lidt underligt, for man bruger kilometer næsten alle andre steder. Og lad os nu prøve at omregne kilometer til mil. 1,61 kilometer, det er lig med en mil. 1,61 kilometer er lig med en mil. Og prøv en gang at tænke over, hvordan vi nu kan regne det sidste ud. Hvordan omregner vi fra kilometer til mil? Jo, en mil er lidt større end en kilometer. Hvis Usain Bolt løber 37,4 km på en time, løber han altså et mindre antal mil på den samme tid. Vi skal dividere med 1,61. Vi skal omregne 37,4 km i timen til mil i timen. 37,4 km i timen til mil i timen. Men det gør vi for sjov. Vi dividerer med et tal større end 1. 1 mil er lig med 1,61 kilometer. 1,61 kilometer. Vi vil fjerne kilometer i tælleren og have mil i stedet for. Derfor skal vi nu dividere med 1,61. Okay, frem med lommeregneren. Og hvad får vi så? Divideret med 1,61. Vi får 23,3. Det er lige med 23,3, og det er altså mil i timen. 23,3 mil i timen. Og ved hvad? Det er faktisk rigtig hurtigt af et menneske. 37,4 km i timen er dog ikke særlig meget, hvis man kører i bil. Og man kan også sige, at mange dyr også løber hurtigere. En elefant kan for eksempel løbe lidt hurtigere, altså hvis den spurter afsted. Okay, sådan fandt vi ud af, hvor hurtigt Usain Bolt i gennemsnit løb på sin 100 meter, og så er vi færdige.